ud til Ambu i dag? Jamen, vi tager ned på Ambu-pladsen for at for det første at hygge os sammen som hold, men også for at komme ned og møde nogle af dem fra byen Hobro, som står og hepper på os hver evig eneste gang, vi spiller en fodboldkamp. Så vil vi gerne ned og også stå lidt på samme side af scenen som dem. Og vi skal så høre det her Liga og Kaká og så til sidst Rasmus Sebak imellem de her kunstnere og spillere. Så har vi lovet at skrive nogle autografer, og der vil blive delt nogle trøjer ud, som hele holdet har skrevet på. Men mest af alt så er det for, at vi også skal lave noget andet end fodbold ind imellem. Så vi også har andre ting at snakke om, end kun lige fodboldrelaterede ting. Så det er derfor, vi står hernede på Ambu-pladsen nu. Hej Egholm. Hej. Hvad synes du om hvad hernede i dag? Det er hyggeligt. Der er masser af glade mennesker og god musik. Og det er endnu en hyggelig dag med holdet og med byen. Hvem har den grimmeste autograf indklydet her i trummen? Altså, du kan se, det er sindssygt ikke min. Den er rimelig brugt jo. Men jeg vil sige, han skal arbejde på det. Altså, jeg håber, han sætter sig hjem og bruger minimum 2 timer hver dag på at udvikle sin, fordi det er sgu pinligt. Jeg har hørt lidt rundt omkring, at du har den grimmeste underskrift. Hvad siger du? Ja, jeg har ikke i forvejen særlig pæn underskrift, så jeg har måtte gøre det lidt simpelt. Så det griner drenge lidt af. Det må jeg leve med. Bøh, han tager lidt fejl, når han siger, at han ikke lige er helt fan af Rasmus Sebak. Bøh, han er kæmpe fan af Rasmus Sebak. Han er skabsfan. I dag i omklædningsrummet, der satte han jo Rasmus Sebak på i fuld omdrejning og skruede helt op for musikken. Og sejlede rundt i hele omklædningsrummet og var helt op at køre over det. Så Bøh, han er helt vild med Rasmus Sebak. Hørte lidt, at du er lidt skab Rasmus Sebak-fan. Hvorfor? Jamen, han er et dejligt menneske. Han laver nogle gode sange, og ja, det går lige i hjertet jo. Hvad for en sang synes du, der er bedst, han har lavet? Jamen, det må være Josefine. Dejlig sang. Kan du synge en lille snas af den? Jamen, det er jo en gammel sang, så jeg kan da godt give det et forsøg. Josefine, det hedder Nikos lille pige. Tak.